Hej, jeg hedder Claus Nygaard. Jeg har en Ph.D. i Business Administration, og jeg er professor på Copenhagen Business School. I den her korte video vil jeg sige lidt om Camp Future, og noget om, hvorfor jeg tror, det kunne være interessant for dig at deltage. Camp Future er et intensivt læringslaboratorium tilrettelagt i samarbejde med danske virksomheder. Som deltager på Camp Future arbejder du sammen med dit team på at løse en udfordring formuleret af en dansk virksomhed. Mens kurset varer, underviser vi dig i 20 værktøjer til innovativ projektledelse. Du vil lære værktøjer til at analysere virksomhedens problem, dens service, produkt, organisation og marked. Du lærer værktøjer til at formulere løsningen, så organisationen kan forstå den, og du lærer værktøjer til implementering, så din løsning kan sikres at implementeres i praksis. Det at kunne analysere problemer, formulere løsninger og implementere løsninger er vigtigt, når man arbejder som projektleder eller projektdeltager i virksomheder. Vi er ikke i tvivl om, at din deltagelse på Camp Future vil bringe dig tættere på dit næste job. 40% af deltagerne på vores første hold er kommet i job inden for 2 måneder efter kurset er afsluttet. Læs mere om Camp Future her på hjemmesiden. Meld dig til online, og forhåbentlig ses vi på det næste Camp Future forløb i København. Vel mødt.